Åh ja, der flyver bare skumper over alt. Det var 5, her. Ja, nu er den her. Nej, det ser det ikke. Ja, men han kommer til at tælle ind mod blokken. Det er herfra. Åh ja, der flyver bare skumper over alt. Det var 5, her. Ja, nu er den her. Nå, men det var så Anders, der gik ind i 2024, var det? Ja, jeg kan sgu ikke huske, hvad årsag der er i. Nå, Anders, for mig har det her kostet dig? 15.000, eller hvad? Hvor meget var det, sagde du? Kom nu. Jeg skal lige, om du skal være klagløs. Så. Vi vil have mere! Vi vil have mere! Ja, det er rigtig stor. Det er meget kraftigt, ja. Stor på det. Ja.
God aften. Med din hat.